Er de bremser? Ja. Ja. Må den her være pisse svær? Er den ikke det? Kom, prøv nu. Nej. Jo, prøv lige. Nej. Hvor? Så smider du, sætter du foden over. Nej. Så okay. Jeg kan ikke gå til grunde her, men jeg kan kun komme over det her. Takke, så må du give plads, ja. Hvis du ikke skal over her. Hvad er det, der er herovre? Prøv at komme, lad os gå og kigge. Prøv at gå. Ned af træ. Ja. Perfekt. Hvordan er det? Der er et ræv. Peter, jeg skal ikke bruge til noget. Nej. Sådan. Meget forhindringsbane har du klaret? Jeg har klaret meget. Jeg er gået her og skulle holde. Det er ikke til at dreje rundt på den der. Den kan ikke dreje rundt, skat. Jo, den kan. Godt. Holder du fast? Hold on. Nej, det her er det. Det er højt, det er højt. Foran er der banen. Den kan mine fødder ikke stå på. Ja, ja, mine fødder er for brede, jeg bringer dem. Det er min skort. Må vi lige gå videre? Hey!
Jeg er 200 for hindringsbane. Hva? Jeg er 200 for hindringsbane. Sådan, honey. Jeg gik på den. Så er jeg lige så sej. Zacharias! Zacke, vent lige. Nu venter du lidt. Mester springer over. De er også ved at gå i stykker, de der sko. Øj! Øj, du er vist ned, hva'? Nej, skal jeg filme, du prøver? Nej. Jeg holder kameraet. Ikke, honey? Ja. Jeg har fået varmen. Vi skal også stande mig bagefter. Ja. Så kan vi bytte. Godt, Jacob. Jamen, du snyder altså også af helvede. Du tager ikke halvdelen af det. Du er ikke oppe på halvdelen af det, jo. Er der løbet på bilen? Ninja. Jeg har fået varmen, honey. Ja. Det er en væg, du skulle kravle over. Det kan jeg ikke. Kan du det, mor? Nej. Du kan have den over. Ej, jeg skulle nok få tom i vejen. Se mig! Sådan, mand. Jeg skal også lige prøve den.
han er dukket. Hva? Jeg tror, han er dukket. Så
Jeg fik den, Harni. Så du den uden børnebørn? Jeg fik den. What? Du skal ramme i midten, honey. Ja, honey. Ramme i midten. Hvad har du at sige? Miklo? Hej gutter! Hej! Hygger I jer? Ja, vi kan også lige køre til dem her. Jamen, vil du, jeg synes, det lyder som en god idé? Ja, det skal vi prøve. Hvor er det sejt, at I føler sig og leger sammen? Ja. High five! Mikkel og mig, vi har fået en af de vildeste. Jeg vil ikke bare på den der endnu. Hvad spiser du? Nej. Er de gode? Hey, Rocken. Jeg er færdig med at spise. Hvad har du fået? Et brød.
med skinke og så pomfritter. Og pomfritter. Og en masse pisse møghamrende gode pomfritter. Hej, farvel alle sammen. Hej, hej. Og hej! Hej, Blanke! Den smager bare bedre. Den smager bare bedre. Nå, mm. Er det min majs? Ej! Det er min næse!